Goddag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn det er Carsten Kramer. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fabulous som en, og hvorfor skulle det ikke gøre det? Vi er tilbage igen i Farming Simulator 2019. Vi er tilbage igen i Reachy Will, og vi står lige her og kigger ud over something. Og natten er ved at gå på hel. Klokken den er... Ja, hvad er klokken i en tag? Den er... 1936. Vi er stadigvæk her. Vi er stadigvæk hernede, men vi er hernede ved vores kulmine. Vi er her ved vores soværk. Det er fordi vi i dag der skal kigge på et nyt mod. Vi skal faktisk kigge på to eller noget, tre måske. Det kommer lige lidt af på, hvordan det var ledes, så vi så lige spænder det an, ikke? Først og fremmest så skal vi kigge på nogle nye mods, og endnu en gang så er det faktisk et træmod, og langt om længe. Er det her mod her kommet? En Lizard Track 900. Det er et mod, der er lavet af Black Sheep Modding. De lavede den også til Farming Simulator 2017. Og det her, det er en Wood Chip Chipper. Ja, prøv lige at sige, det er Wood Chip Chipper hurtigt. 16 gange i træk, så lærer jeg det. For at kan transportere det her monstrum, jeg snakker vist den lige om lidt, lige om straks, så også nok gå ind i shoppen og alt muligt andet. Den er lige leaset på det her kort her, men for at kan transportere den der, så skal vi bruge sådan en IT Runner Wagon her, som vi også lige har været nødt til lige at låne os til, så vi kan få transporteret herned. Og sådan lige umiddelbart, så er jeg lidt i tvivl om woodchips er noget, vi sådan behøves at arbejde helt vildt meget med på Reachy World kortet, fordi at alle vores produktionsenheder hernede genererer reelt set også woodchips, så det er måske ikke sådan lige umiddelbart det, der er det absolut mest nødvendige, at vi sådan ligesom som laver, men den er mega fed, fordi vi kan placere den, ligesom I kan se, vi har gjort her, vi har sat den op, på den her måde her. Og hvis I rigtig godt kan lide de her mod reviews og sådan ting, så kan I vise det super nemt. Jeg vil smide videoen her et like, og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som at vi sidder og foretager os i dag, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til lige at komme med dem samtidig med. Og hvis I er spritten hører til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, I nyder det her afsnit der. Så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap oppe på stammen på. Og når I trykker på den, så husk også lige at trykke på klokken lige ved siden af, fordi så får I nemlig en notifikation hver gang, der kommer en ny video fra min side. Og så skal meget gerne komme en ny video hver evig eneste dag. Mere eller mindre. Måske ikke lige de uger, hvor jeg har mine børn. Og lige øjeblikket er det sommerferieperiode, så det kan være, at der ikke lige kommer nogen i den her weekend her. Det må vi lige se til, om jeg når for lav, fordi jeg har mine børn på ferie nu nemlig. Men det her er den ene, vi skal kigge på. Den anden, vi skal kigge på, det er den vogn, den her vogn, der er her bagpå. Reachy Hello Wagon. Det er sådan lidt set et af de mods, som vi skal hente med ned, når vi nu ligesom henter det her kort her. Vi har vores Kenwood truck til at stå her. Og det, der er fedt ved den her, det er faktisk, at hvis vi tipler den af, så får det ligesom nogle pinser her. Og så kan vi køre den her væk. Så står den sådan set der, og man kan så også godt bakke ind over den igen, og så kan man samle den op. Så har man en vogn her bagpå, hvor i den kan jo så tage alt muligt. Det fede ved den her vogn, det er, at der kan være en halv million liter i den her. Jeg har sådan afstået mig en lille smule fra at tage fingrene i den, men måske kan det godt være, at det er noget, vi kommer til at arbejde en lille smule mere med, fordi hvis vi nu skal til at skovle gravel og alle de der ting, så i stedet for, at vi skal ligge og køre en milliard million gange frem og tilbage, så tror jeg måske, at det bliver lidt nemmere, hvis vi bare skovler en halv million liter sten i den her vogn her, og så kører vi det over. Det kommer til at tage en krig og en evighed at fylde den op, men når den så er fyldt op, så er den også så er vi rimelig godt kørende. Men den kan tage woodchips og alt muligt. Det er nok nemmest, hvis vi bare lige hopper herind. Den er herinde under Reachy Hello's Mods, og så bladrer vi her henad. Så er den helt herinde igen. Så er den her. Den her slide on chip. Jeg tror nok, det er den, vi har taget. Jo, det er den her, vi har taget. Den, som sagt, så kan den tage alt muligt her. Han er, og der kan være en halv million liter i, og vi har den ene her. Jeg har den her købt. Og så er der en anden en her, der kan så være de der affaldsnogen i. Så det skal vi lige finde ud af, hvordan og hvorledes vi eventuelt lige skal gøre det. Men det er nok noget med, vi skal starte et heating plant op. Og så begynder fabrikkerne rundt omkring at lave affald. Det er ikke bare nok med, at de bare bliver startet op. Men vi skal kigge på den her. Den kan, som sagt, så skal den transporteres med sådan en IT Runner Wagon derovre. Og det fungerer sådan set okay, det har jeg vist nok vist før, hvordan vi bruger IT, så derfor så tænker jeg, det behøver vi lige at kigge på i dag. Når vi lige folder den ud, så gør den sådan her,
så skal vi lige have pipen ud, så skal vi lige sikre os, at lastbilen den holder korrekt herovre. Bup, så er der dør, det går med, lige skal vi flytter lige lidt på lastbilen. Sådan der, så kan den stå der. Der står den super fantastisk, og jeg tror også godt, at vi kunne køre Scroutsman herind under. Så tror jeg stadigvæk, den kan nå op i. Det har jeg ikke lige testet. Nu prøver vi lige at teste den anden herovre i stedet for. Derover så skal man lige sætte sig ind i den, så kommer man herind, så trykker man på B. Man skal lige tænde på motoren først, så der. Sådan der, så tænder man på B. Og så begynder den altså at køre, så står den her rummer. Og så skal man lade være træde på det her bånd her. Fordi så bliver man bare kørt herinde, og de der, de siger altså muts. Og så kører den ellers. Så vi tager lige fat i vores Katsumutsu. Jeg har testet det, for jeg skulle lige være sikker på, hvordan den næste godt kunne fungere. Og den her, den server, den er skidt her. Så der. Så kører vi herhen, så fanger vi lige træ. Det her træ her, det ser ud som om, det det her træ. Det her træ her, det ser fint ud. Jeg kan lige den der lidt ned af. Som sagt, så er jeg ikke helt sikker på, at vi som umiddelbart, måske umiddelbart behøves at skulle lave woodchips på det her kort her, fordi at der er så mange steder, hvor vi kan få woodchips i forvejen. Og så pakker man en indsætter herhen til. Man kan godt med, altså man kan også godt tage, man siger, hele træet, så den tager altså alle grene og alle mulige andre ting, så men når vi nu kører med kamutsu her, så tager den desværre grenen af, men man kan godt få det hele med, hvis man måske får lyst til det. Og så handler det jo sådan set bare om, at så får jeg ramme på det der transport, og man vil have tænde her. Det vil sige, at vi gør sådan der, så håber vi ikke, at den er for langt. Lagt ned. Nå, den fik hele træet. Super. Så der. Nå, den fik hele træet. Ellers så tak, så trykker den sig, hvis man ikke gennem det hele. Ja. Det blev rodet. Det blev rodet. Det var slet ikke det her, der skulle ske. Det var jo meningen, at den bare skulle tykke sig igennem det der træ. Så altså, det tror det heldig nok lige at hælde et træ, som den er. Som sagt, så var jeg ved at der gik det også galt. Så det fik godt på med karrieren og med generalkolden. Og så her bagefter med karrieren, at det går galt. Så det er jo bare super fantastisk. Så er det ligesom, så er der ligesom styr på det. Ja, der er så sgu den meget gerne. Den er sulten, den her. Altså, så bliver det bare kvalitet, når den tager mit grej. Pipen. Så lander den her op i. Så kommer den ud her op. Jeg kan lige se, om vi kan nå at kigge næste gang. Nu får vi skubbet lidt til den her træ her, så skubber vi lidt ned til det. Nu satser vi på, at den kan tage igennem det hele. Så kommer den selvfølgelig ud herop i toppen. Den der maskine her, den kan have 5.000 liter inden. Så hvis nu er, hvad skal vi sige, vognen op, så bliver fyldt helt op. Så naturligvis, når det bliver med det her eltag her, så vil der være 5.000 liter inden i maskinen. Og så tømmer den lige så stille og roligt det ud. Og så lander vi heroppe i og sådan et stykke træ, der var altså 9.380 liter pind i. Så det var ekstra enkelt. Så handler det jo bare om at sørge for at få den fodret til. Man kunne måske, jeg ved ikke ad, om der er nogen fordele eller ulemper i at lave nogen af træerne. Altså lave dem kortere. Det har jeg ikke nærmere undersøgt ad, om det giver nogen mening at lave pindene kortere. Eller om hvordan man vil løse det, men lige tager det. Men vi skal nok ikke helt så tæt på, som vi var sidste gang. Så den prøver vi lige så, om ikke vi kan undgå. Og så ser vi, at vi kan ramme bare lige en vild smule bedre. Fordi så begynder det her nemlig at blive super praktisk. Hvis man gerne vil have en masse woodchips i en vildt hest i fart. Det er måske ikke, fordi det er helt fordi.
Nu prøver jeg mere. Nu prøver jeg mere. Så tror jeg, at den er tror jeg ikke, den men jeg kunne måske så sige, at det er jeg kan lige på sådan noget så lige på sådan noget nu. Jeg kan lige bare på det. Jeg kan lige på det. Nu går jeg her. Så kan jeg godt få når vi har den der, så man skubt den ind bagefter, men i teorien så kunne man jo, hvis man kan ramme lige, det kan jeg så tydeligvis ikke, så vil man kunne få de der pinde der til at køre bare stille og roligt ind i, ind i selve tipperen, så vil man kunne æde den på den måde. Nu kan vi lige skubbe til den i stedet for, jeg tror ikke, jeg kan tage den ind her. Det er super fantastisk. Det er vanvittigt godt på natlivet, eller godt på lille her. Nå, så er den der. Så vælger det ud. Sådan der. Og så kan man jo se, når den er færdig. Når man så er færdig, så prøver man på... Vi får det klasen, selvfølgelig skal vi have det klasen. Tydeligt. Og så når man er færdig, så er der menuen, så skal man trykke på kiggen ind. Man kan trykke på B. Så kan vi trykke på X. Og så folder den sig sammen, og så er den sådan set klar til at blive løftet op. Og kørt med videre rundt. Der skal ikke hældes brændstof på, der skal så ikke alt muligt andet gejl til den. Så hvis man er bare lige en lille smule mere henlig til at køre med de der, så få den der plantet på her, så kan man måske lidt nemmere få de der pinde der til at rende ind i. Og med sådan to stykker træer, så har vi lavet 17.882 liter woodchips, og det, ja, det er da også en slags woodchips at få ud af de der træer der. Så det er jo sådan set okay. Sådan lige umiddelbart, så vil jeg så sige, at man finder den her inde under Forestring Equipment, og den kan findes på ModHub, så jeg tænker også, den er tilgængelig til PC, eller den er tilgængelig til PlayStation og Xbox og til PC, så umiddelbart, hvis den kan findes på ModHub, så den tror jeg nok, det er, at de har fået lavet derovre. Man kan, den koster 60.000 fra ny af, så den er altså pænt pivret at skibe sig ind i. Så kan man sætte sådan nogle, side nogen her på, sådan så jeg tænker måske, det ville måske have været smart i forhold til mig. Fordi så ville den måske lidt nemmere skubbe de der banditter ind i. Den får så både i rød og i en grå, og i en anden form for grå. Man kan så skifte farven her. Der kan vi så vælge alle de her almindelige nogen her, så vi kan få sådan en, klasmodel her, hvis nu det er det, man har lyst i. Man kan sikkert også få sådan en John Deere farve her, hvis nu man skulle have lyst til det. Er der en John Deere gul, jeg kan aldrig huske, men jo, sådan der, så er der også John Deere gul, hvis det var det, man gerne vil have. Man kan desværre ikke lave, jeg tror ikke de der, jo de der modeller der, de bliver så også den model der, men så koster den altså, hvis man laver det om, så koster man altså til at koste 65.500. Jeg har så leaset den til 3.340 penge. Hvis vi lige kigger på det, så den kostede 60.000. Alternativt så er det den her Jens Hem til 583 set til 88, eller en Jens BA 725D til 64, som man kan få fingrene i. Så den er, ja, den er cirka samme pris, bortset fra, at man jo sådan set for at kan transportere den omkring, skal have fat i sådan et stykke IT Runner Trailer, og sådan et stykke IT Runner Trailer. Finder vi herinde et eller andet sted, så hvis jeg husker, herhen til 55.000. Så sådan
hvad skal man sige, sådan, man kan måske lease den der, og så kan man køre op i skoven, og så kan man sætte sin woodchip-tipper, og så kan man aflevere den der tilbage igen, og så har man sin woodchip-tipper til at stå det samme sted hele tiden. Det er nok den nemmeste måde at gøre det på, ellers så bliver det jo 115.000, man skal slippe for sådan et stykke woodchipper. Så det er alligevel en rum chat, man lige skal lægge sted til det, hvis man synes, at det var det, man gerne vil. Men jeg har som sagt, så har jeg lige set dem nu her, så jeg tænker, at vi returnerer dem bare i igen. Sådan fik I. OK, og den der, den fik I også igen. Værsgo, sådan der. Og sådan der, det var mod nummer 1. Det er de her udtips, og dem kan vi så køre over og smide af over derovre. Det næste, vi skal have fingrene i, det er vores challenger. Nå, det næste, vi lige skal have gang i, det er, at vi lige skal gemme vores spil. Når vi så har fat med at gemme vores spil, så har vi jo, eller så er jeg jo i gang med at udføre et stykke kontrakt her nede i bunden på mark nummer 40. Det er 34,48 hektar. Indtil videre er der 89% af den. Det har taget det har taget, jeg ved ikke hvor lang tid. Det har i hvert fald taget længere tid, end jeg sådan lige havde lyst til. Så derfor så tænkte jeg, at der må være noget, der kan hjælpe mig. Sådan så det ikke bliver helt så besværligt. Så derfor så har jeg været inde og hente mig et nyt stykke småt mere. Og jeg er faktisk lidt i tvivl om, jeg på et eller andet tidspunkt har brugt den her før. Fordi det tror jeg måske, jeg har. Jeg kan bare ikke huske det. Jeg har været inde og hente Global Steering Mod. Så vi kan sætte den her, der starter vi med at trykke for den her, så trykker vi på Auto Edit, så kommer den ind, så passer den til den bredde, som der er på det værktøj, som jeg er til at stå bagved. Så herover der har vi så, om vi kan slå Guiding Steering fra eller til, nu vil vi slå på til. For ligesom at få den til at fungere, så skal vi starte med at sætte et A-punkt, så det har vi gjort nu. Sådan der, nu er der et lille A herinde under vores traktor. Så når vi så måske lige, den er jeg opnede imellem den der, så når vi så begynder at køre, sådan der, så kører vi lige lidt. Så skal man jo sørge for, at køre er relativt lige. Så trykker vi på Ctrl S igen, så kommer vi herind, så trykker vi på B. Sådan der, så skulle den meget gerne være sat til. Og når vi så trykker herinde på den her, så skulle der meget gerne komme nogle lille og alt muligt andet. Og nu er den slået til, den er blevet så grøn, så er den klar, så trykker vi bare på tretallet. Og så holder den den her linje her. Når vi så kommer op for enden og det den anden ende, så popper de der orange streger fra side til side. Nu kører vi måske sådan lige lidt til den træls side med den her med hensyn til det her. Men når vi nu skifter lige om lidt, så skal jeg dreje, eller lige om lidt, når vi nu kommer op i den anden ende, så viser den de der orange linjer, hvorhen vi skal være, hvorhen den grønne linje den er igen. Og så trykker vi Ctrl S en gang til, når vi har fundet den bane, vi gerne vil have. Og så trykker vi bare på trætallet, og så kører den sådan set af sig selv igen. Så kan man så sidde og læse sidde og se en fodboldkamp, som er en pokalfinale, eller sådan noget den stil. Og det var lidt, da jeg brugte tiden på, mens jeg sad og testede det her ud, og sad og kørte med den her to. Den her, det ville faktisk være meget fed lige at kigge på den. Jeg har også været ved at kigge på nogle andre, sådan nogle transport, men jeg ved også godt, at der er, der er nogle flere, der også follow me og sådan nogle ting, så dem er lidt. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange af dem, de her, jeg har kigget på før, men jeg synes, at den har måske behov for lige at få sig en renaissance mere i forhold til det her med at køre og lave de her ligebane. Mest af alt fordi, at der er altså nogle helligdage rundt omkring. Den helligdag, der er der, den kom af, at jeg ikke havde fået indstillet autonomien på den her korrekt. Så der kørte den med de der 9,1 eller andet, så da vi så vendte op i den anden ende på tilbage igen, så fik vi en lang helligdag, fordi ja, den var jo meget længere end det, som jeg rent faktisk kørte med, for den grønne linje placerer sig der, hvor vi er. Man kan lave her noget med sådan noget offsets og sådan nogle ting, så det er jeg lidt i tvivl af, hvordan man ledes, for lige skal fikse, eller hvordan man kan arbejde med det. Det kunne man jo fx gøre, hvis man kører sår, eller hvis man havde noget andet, noget man skulle køre offset på, eller hvis et af ens værktøjer er skæve, eller sådan noget. Så kan man lave det om på den måde. Det her det er i hvert fald to mods, som jeg tænker, det var super, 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 super fedt. Den her, den tror jeg i hvert fald, at jeg får noget stor glæde af i forhold til at skal køre på den her mark her. Hver gang jeg har kørt 6 ture frem og tilbage på den her kort her, så har man taget 10%, så, eller 12 ture. Så det er vanvittigt mange ture, man skal køre frem og tilbage. Den giver ligesom en lille bibli, når at, man er ved at være til vejs ende. Når man så drejer på
selv drejer, og så lige nødt til at skulle den der gerne pop og pop. Sådan der. Så for at få den til at gå tilbage igen, så trykker man Ctrl S, og så går man herind, så trykker man den, så bliver stregen grøn igen, så trykker man på den tørtallet. Nu er lige brems, hvis nu man har et eller andet værktøj, der lige skal javes ned, og så trykker man på tørtallet igen, og så begynder den ellers bare at køre derudad. Og så kører man endnu en gang, og så er man ved at være sådan, okay, done. Indtil videre, så har vi nået 90%. Så der er stadigvæk lige lidt arbejde, der skal lyses ind, at jeg er færdig med det her, men så får vi så gik der også 22.000 bokser op, så lige ned i lommen. For at få det her til at virke, så skal man på sin traktorer, eller sin køretøjer, generelt alle køretøjer, skal så lige en tur forbi shoppen, fordi at det koster 15.000 for at få sådan et stykke GPS, sender den hvide klods, der er der rundt på vores traktor. Det koster 15.000 for sådan en installeret på sin traktor, så man kan komme i gang. Så det koster også lige en lille chat at få lov til at få sådan en til at fungere. Men når det så tænker man også fungerer, så kan man sådan set passe lidt sig selv. Jeg har været ved at kigge på en, der også hedder AutoDrive og sådan nogle ting, så men den tror jeg, at der skal vi have fat i noget, hvor vi skal i gang med at høste et eller andet. Og så kan vi begynde at lave nogle transportlinjer til sådan, så man kan køre rundt omkring med den. Jeg ved godt, der er crossplay også, men jeg synes, crossplay godt kan være en lille smule tricky at få til at fungere. Og få til at gøre det, som man gerne vil, og det er også lidt det, jeg er ved at prøve at teste ud af med hensyn til AutoDrive, om det også er lige så besværligt, som det er med crossplay. Det her med sådan nogen, som der hedder Follow Me, eller den her Global Steering Something, fungerer sådan set rigtig fint i forhold til den måde, jeg spiller på. Så skal jeg stadigvæk styre traktoren. Jeg skal selv indstille den og gøre tingene, som jeg gerne vil. Og hvis jeg gerne vil lave noget, hvor vi skal Follow Me, jamen, så er det til at få til at fungere i forhold til, at man spiller som single player, som jeg tænker sig. Hvor jeg nogle gange synes, at crossplay godt kan være en lille smule uoverskueligt for den enkelte bruger, så er det her vanvittigt simpelt. Fordi her, der har man et bestemt mod til at gøre det her, og med AutoDrive vil vi så eventuelt have et andet mod til at gøre noget andet noget, i stedet for at have det hele samlet i en, hvor man skal sidde og huske på alle mulige former for kombinationskoder osv. Det er vel en smagssag. Jeg skal ikke sidde og sige, at crossplay er dårligt, hvis I sidder og spiller det. Jeg synes, at crossplay er et rigtig fint mod, som I indebar. Derudover så kan I herover til højre på billedet, så har jeg installeret et mod, der hedder Stockman. Den er en lille bitte smule spændt på at se, hvordan den eventuelt kommer til at fungere. Jeg ved faktisk ikke ad, om... sådan i umiddelbart har jeg ikke fundet nogle knapper, der fortæller mig, hvordan jeg sådan kigger til den. Men vi kan i hvert fald se, at vi har både køer, og vi har får. Vi har ingen gris, vi har ingen høns, og vi har ingen heste. Så derfor så ved jeg ikke lige helt, hvordan den sådan rent faktisk lige afspejler sig. Hvis I har nogen... så det skal vi lige teste ud og kigge nærmere på sådan en rejse. Hvis I har nogen mods, som I tænker, det kunne være rigtig fede at sætte sådan noget og kigge på, så må I selvfølgelig meget gerne skrive det som kommentar lige her nede under videoen. Og hvis I... og det må godt være alle mulige sjove ting og sager. Jeg hæfter mig måske ikke så meget ved, om det er den ene eller den anden traktor, vi skal sidde og kigge på. Altså om det er det ene eller den anden brand. Det er fint nok, der er nogen, der sidder og skriver til mig, at nu er der kommet en ny John Deere-traktor, og nu er der kommet en ny Fendt-traktor og sådan ting. Så det er vældig, vældig, vældig hyggeligt, men for mig at se, så er det mig sådan set lidt ligegyldigt, at det er for en traktor, jeg sidder og kører i bare med kat, det man kan. For langt de fleste gange, så skal en traktor bare kunne transportere mig fra A til B. Men hvis det er noget, der sådan giver sådan, hvad skal man sige, så er det simpelthen det her GPS-mål, eller den, hvis man egentlig hæver den, så bliver det måske en lille smule længere ind. Vi skal lige have ramt den rigtigt. Sådan der. Og så Ctrl S. Og så den der. Jeg kunne godt tænke mig, at der var en styreknap til lige præcis den der funktion, sådan så at jeg ikke skal ind i modtet hver gang, at jeg skal tænde op for den der, fordi det kunne være rigtig rart. Sådan der, så tager vi lige en tur mere. Så hvis I har sådan nogle mods, som kunne fungere på med det her, eller som gør et eller andet smart, det jeg savner en lille smule, det er sådan noget som, hvis nu at der var et mod, som, hvor man kunne indstille på en sprayer, sådan så at når vi kører og fertilizer, eller kører og limer, eller kører og sår, eller sådan noget, så kunne man slukke for eksempel for den ene halvdel af siden af såmaskinen, sådan så at man ikke kørte sået ude i græsset, eller kørte sprayet ude i sidebanen derude, eller sådan noget af den stil. Hvis det kunne lade sig gøre,
Fordi det var der nemlig til fremme 17. Vi nåede så aldrig rigtig helt at få den til at støde. Jeg har fundet en, der hedder ProSheet. Den er lidt i tvivl om, den kan det. Det skal jeg lige også undersøge. Så der er, der er flere mods på vej og sådan ting. Så hvis jeg ikke godt kan lide de her mod-reviews og sådan ting, så husk endelig lige at smide videoen her et like. Jeg vil sætte en meget stor pris på det, hvis I vil det. Og hvis I har nogle kommentarer med hensyn til alle de der ting, så husk lige at smide dem også. Og hvis I er spredt nyere til min kanal, så mange tak fordi I har set med hele vejen her hen til. Jeg håber virkelig, I har nydt det så meget, så I skal få lyst til at trykke på den der lille røde knap for at starte mere på. Og når jeg trykker på den lille røde knap for at starte mere på, så husk også at trykke på den lille klokke, der er lige ved siden af. Jeg skulle meget gerne have fået opdateret mit link til mit Discord, som så er den invitation, som man kan få til min Discord, den er blevet opdateret, så man kan komme derind. Der sidder nogle vældig bare unge mennesker derinde, som kan hjælpe jer videre på vej og alt muligt andet. Og så kan I få jer en lille snak. Jeg kigger derinde cirka en gang om dagen. Det er ikke fordi, at det er et sted, jeg kommer særlig tit. Derudover så vil jeg gøre opmærksom på, at jeg også har lavet mig en Patreon-site, hvor jeg kan gå ind og støtte sådan en kanal, ligesom Carsten Kammer, med beløb fra $1 til $25 eller 6,5 til 150 kroner om ugen, hvis man skulle få lyst til det. Og det kan også bare være et engangsbeløb, og jeg behøver ikke at binde sig for en vilkårlig eller for 6 måneders abonnement. Og så rent teknisk, så er et Patreon-beløb billigere for, eller ikke, behøves måske ikke nødvendigvis at være billigere, men det giver bedre mulighed i forhold til den takprocent, som for eksempel bliver taget. I forhold til, hvis nu man var medlem på et side, så betaler YouTube ca. 35% af det beløb, man betaler til YouTube, hvorimod på Patreon, så er det 3-5%, som de tager af beløbet til Patreon-siden, og resten får jeg. Så hvis I gerne vil det, så må I selvfølgelig meget gerne gøre det. Hvis I skulle lyst til det, der er ikke noget tvang. Derinde bliver der lagt for eksempel afstemninger med hensyn til livestreams og sådan nogle ting, så de bliver smidt op derinde. Og så tror jeg faktisk ikke, at der er så meget at sige. Mange tak, fordi I så med. Indtil næste gang kan I passe rigtig godt på jer selv, på hinanden. Og rigtig god sommerferie, hvis I har det. Og så indtil næste gang, mit navn, det er Carsten Kammer. Vi ses. Tak. Ja, fra Maximal 2019.